Det er dig, der beder om det. Har hele tiden bedt dig om at slippe for det. Det er rigtigt. Ikke? Men du er jo kirkeminister, og det er du ikke for ingenting. Og nu kan du høre, Politikken vil lave helsidesinterview i en lang sommerserie. Gud ved ej! Jeg skal ikke i avisene, jeg skal ikke i fjernsyn. Jeg vil skide på jeres agurkeproblemer. Jeres agurketidsproblemer, ikke? Det er jo det, I har agurketid. I kan ikke fylde det, og så skal vi andre her stå og stille op til ligegyldige ting. Og det er det nu ikke. Jo, det er. Der skal lidt... Indrøm det bare. Du er i underholdningsbranchen, og jeg prøver bare at holde mig fri af underholdningsbranchen. Det ikke? Ja, det og kan... Og I burde simpelthen skære TV-aviserne ned til en femtedel i ferietiden. Eller også tage fra BBC. Den her historie er jo ikke uinteressant på nogen måde. CNN. Det betyder rigtig meget for mange danskere, hvad der sker med folkekirken. Kan jeg ikke slippe for at komme i fjernsyn? Jeg gider ikke komme i fjernsyn. Kan du ikke se det? Jeg hader den dag. Jeg gider ikke komme i fjernsyn. Kan du ikke se det? Og du har foran sætning. Kan du ikke bare bruge den? Jeg kan godt mærke på dig, at du er lidt oprevet. Nej! Jeg bare kan du se? Altså, skal jeg hele dagen gå og snakke med den ene gratisavis efter den anden, om ikke de kan lave et interview? Det gider jeg ikke. Prøv lige at forestille dig mig, at du var mig. Jeg prøver at rydde mit bord. Jeg prøver at være seriøs minister. Og så skal jeg i underholdningsbranchen. Hver time på dagen og blive ringet op af alle mulige. Ikke? Det må du bare forstå. Jeg har ikke bedt om at komme i det her. Og det er derfor, jeg er jo ikke forpligtet til, selvom du gerne vil have noget andet. Det er jeg jo ikke forpligtet til. Nej. Men du er kirkeminister. Jamen, det giver dig ingen forpligtelser til at stille op i sommerferien. Det gør det da ikke. Så? Og jeg skulle bare have fastholdt, altså, du ringede i går, og du ringede i dag, og nu har du fået noget, som jeg synes var udmærket, men vi kan godt prøve at tage det samme en gang til. Det kan vi godt. Men altså, alle mulige spørgsmål om, hvordan jeg så vil puste liv i kirken og så videre. Det er du godt op. Nå, det var heller ikke dig, der skulle puste liv i kirken. Jeg tror, du misforstod mit spørgsmål. Og det her, de næste 5 uger, der er det her det sidste interview. Det vil jeg bare sige. Det lover jeg at sige inde på redaktionen. Jamen, du kan mærke, hvordan det ødelægger mit gode humør. Ja, det kan jeg virkelig. Og skulle stå og deltage i underholdningsbranchen. Jeg var i fint humør, da jeg kom. Ja, det kan jeg godt mærke. Og så på grund af de lange, pladrede spørgsmål. Undskyld, jeg siger det. Jeg synes faktisk, det var et meget relevant spørgsmål, men lad det nu ligge. Det lange? Ja, det synes jeg. Jamen, det var jo så mange ting på én gang. Ikke? Det er jo et meget relevant spørgsmål at spørge, hvorfor der ikke bliver pustet liv i kirkerne i stedet jamen, for at lukke jeg vil godt selv. Jamen, det er jo lige præcis det spørgsmål, jeg ikke vil have.